Horn er ikke bare gadekær og små ender. Nu kører vi forbi skolen. En ret stor skole med op til 10. klasse. Og selvfølgelig alt, hvad der hedder fritidsbørnepasning. Så er vi op her, hvor præsten bor, og hvor der containerpladsen ligger. Nede i præstegården her, det gamle hus, der ligger dernede, det skulle efter sigende være bygget af Valdemar den Store. Så han skulle have boet her. Så er vi ved containerpladsen.